man se ting, de ligner næsten noget andet, ikke? Så forandringstave, det handler om den måde, vi ser ting på. En fascination af lys og billeder. Tave, der kommer sådan et oplæg her, hvor I får lidt indblik i, hvordan jeg tolker begrebet tave. Forandring er der hele tiden. Det er citat om vinteren. Og pludselig ligger der det her røde æble midt i kulden her. Jeg tænker, hold da op. Der kan være til de her overgange, der er mellem, hvordan tingene sådan følger med. Der var fået en fuldmåne, meget smuk, kold aften. Og så nogle gange så kommer der lidt lys her. Så det handler om at se, hvad ser vi? Hvordan oplever vi verden? Der var lige et blad, der hang der på den der gren. Jeg tror ikke, jeg så det, da jeg tog billedet, men pludselig så var det der sammenhæng der. Så tave betyder egentlig det, der skaber vej. At skabe vej. Og når man begynder at lægge mærke til det her, så begynder det at dukke op alle vejen. Det er sådan ligesom, hold da op, hvorfor har jeg ikke set det før? Sådan har jeg haft det med det. Og der var en, der sagde til det her billede, at hvis det er, at vi alle deler den her vej, der var en, der sagde, at det er ligesom om den her fugl, den snakker til en. Jeg siger, hej hej. Og det er rigtig nok den der fornemmelse, for jeg har også fået af at sidde i haven, det er så begyndt de her fugle at være på en eller anden måde venner. Ja. Jeg ved godt, at naturen er sådan set ligeglad med mig. Altså okay, jeg deler af den, men jeg er ret ligeglad med, hvordan jeg har det. Men jeg føler mig forbundet med den, jeg føler mig som en del af den. Men den er ret ligeglad. Det er der bare. Det er, vi kan lege her nede ved vandet, og det er taget ud ved Gudsø, det her. Det er bare den her skønhed og smuk. Altså, nu er jeg så også gammel akademiker. Der har brugt mange år, jeg slet ikke lagde mærke til de her ting. At det var der. Hold da helt op. Og jeg tror, når vi sover nu, det er det så fuldmånen her, men når vi sover, så ser vi slet ikke alt det her, vi er i. Vi tror, vi er adskilt fra det. Men jeg har sådan en idé om, at vi slet ikke er en del af alt det her smukke, den her verden. Ja, så ser vi slet ikke, når vi er så i vågen tilstand, så sover vi. Vi ser ikke det her, vi har gang i vores mobile enheder, og det er der, men vi ser det ikke. Så jeg synes, der er en rigtig god pointe i at sige, at tave, altså det er der, vejen er der, det er folket ud, men det er meget svært for vores tænkende hjerner, det er det, Lautze skriver i Tao Te Ching, at det er dødsvært, for vi kan slet ikke fatte det her. Det forstår vi. Men det er der. Bare prøv at kigge, når vi går herfra. Vi forestiller os alt muligt om, at vi er altså udenfor. Hold da op, hvor er det synd for mig, ja. Det simpelthen er uden for det hele. Men det er tankerne, der føler sig udenfor, hvis I kan følge mig. Det er ligesom om, hold da op, det her, det kan vi jo opleve. Om ikke ret længe, så er der masser af den her slags oplevelser. Alle vejen. Vi tænker, at det er så svært, det er så hårdt, ja. Ej, hvor er det svært at være levende med mig. Og det er, når vi er i tankerne, og ikke i virkeligheden, tænker jeg, eller det er jo, vi ikke opdager, at vi faktisk er her i en helt fantastisk sted. Så når vi begynder at opdage, som jeg kalder, at verden er inde i os, det er ikke... Det er også det der smukke der, det er ikke bare, det er også inde i mig, det hele, jeg er faktisk en del af det her. I taoismen fortsætter man, at vi alle sammen deler den samme gryde. Der er ikke, alting er i relationen. Vi kan ikke, så vi er ikke adskilt fra verden. Hvis I lige kigger ned i jeres hånd lige nu, så kan I se, det er nøjagtigt det samme her. I kan se stregerne og striberne. Hold da helt op. Nå, er min hånd ligesom det der? Det hænger faktisk sammen. Hold da helt. Altså, så det er bare heroppe i kommandocenteret, jeg ikke har fundet ud af det. Jeg er altid vidne, jeg er hele tiden vidne til alt det her fantastiske, hvis jeg ellers skal selv lov til det.
Altså, men bare jeg siger, okay, så opdager jeg det. Det er så, og det er sådan set budskabet her, at vi behøver slet ikke at forstå det her. Det er ført talt med en iPhone, ganske en kold morgen inden for min fordør, og jeg slet ikke forstår, hvordan fanden de farver der. Altså det er bare sådan, hold det helt op. Og prøv at forestille en iPhone er fint. Når vi ser, lige pludselig hold det helt op, alle de her mønstre, der er alle vejen, simpelthen ikke lagt mærke til det før. Det er den her oplevelse, jeg gerne vil sælge om. Det er meget, meget væsentligt det her. Fordi det er faktisk det, der er vigtigt. Det er sådan set det, der er vigtigt. Det er det, der betyder noget. Så måske det her hotelværelse i København, måske at vi i virkeligheden, vi kigger på den her switch, så kunne det jo godt være, at vi faktisk kunne se noget ret så væsentligt. At det er en slags bevidsthed, vi er i. Prøv at lægge mærke til de her mønstre, som træerne og lyset danner hele tiden. Prøv at lægge mærke til, når I ser billeder af neurale netværk, hjernen. Altså, jeg er et eller andet sted noget, der danner nogle mønstre inde i nogle celler. Så det er helt simpelt. Tave, det er at forstå uden ord. Og jeg fandt her dreng på svampetur. Altså bare den der oplevelse af at stå med svampen og sanse det her uden filter. Det er tave. Og vi behøver slet ikke at gøre det besværligt. Mange tak.